Et liv i prostitution sætter sine spor. Fra depression og angst til fysiske skader. Hvordan gør man opmærksom på et alvorligt emne med meget begrænsede økonomiske midler? Det at stå på flisen er et kendt udtryk for prostitution i Danmark. Derfor besluttede vi at anvende fortovsfliserne i Skelbækgade, en gade kendt for prostitution, til at fortælle vores historie. Vi skrev vores budskab på fliser, der var knækket og gået i stykker, og monterede en QR-kode. Hver flise sin unikke QR-kode. Scannede man koden med sin smartphone, linkes der automatisk til en historie fra prostitutionsmiljøet, der er filmet præcis det sted i Skelbækgade, hvor man står. Jeg bliver nødt til at stoppe, for jeg har ondt i alle mine led. Eller han bare noget ekstra bagefter. Nej, man kan ikke være med at have frygtelig ondt af det. Ja, jeg må indrømme, jeg kan godt lide det hårdt. Undtagen over min kone, hun vil ikke rigtig kunne forstå det. For at råbe politikerne op, lagde vi knækkede fliser med kampagnens budskab på Christiansborg Slotsplads. Også de var udstyret med unikke QR-koder, der gav både politikere og forbipasserende mulighed for at høre mere om skadevirkningerne af prostitution. Det var en pige, hun kom væltende for en bil. Vi fik hurtigt den opmærksomhed, vi håbede på. Et center i København, som hidtil har hjulpet og støttet prostituerede i byen, risikerer nu at skulle lukke. Som et forsøg på at redde centret er der i dag en event ved Christiansborg. Det fungerer på den måde, at man scanner en af fliserne. Og Liva Rehab fik yderligere støtte til sit arbejde med at lindre og afhjælpe skadevirkningerne af prostitution.